hvis man bliver ved. Men hvad skal vi sige til det? Men derfor må man sige, hvis man nu havde været deres rådgiver, så kunne man måske have hjulpet dem med en eller anden bemærkning, de kunne have sagt op på punktet, som kunne have demonteret det lidt, fordi du ved jo, de skal ned, og det er det eneste, som både jer og Ekstrabladet TV2 vil spørge dem ind til. Og man siger, Peter Hummelgaard, han havde måske lidt overhånden, fordi han kom over i et finere ministerie og kunne sige, jeg respekterer den måde, Bruce Bjørnsson, hvor jeg synes, og det er jo så det, man begynder at tænke over nu, virkede Vammen sådan lidt ked af det over, at han skal videre, virkede han ikke lige så ovenpå, ikke? Og jeg ved ikke, altså jeg tror, hvis man har haft noget tid, så kunne man godt have lavet en fin sætning. Man kunne ringe og spurgte Lars Løkke, hvad man skulle sige. Jeg er sikker på, at Lars Løkke kunne have sagt noget, der demonterede det hele. Det er jo den tidligere rådgiver, som der taler her, og hvordan, altså, men hvis vi nu skal være helt ærlige, så er der jo ikke rigtig nogen måde at afmontere det her på. Altså det vil jo være et spørgsmål, der fra nu af vil blive stillet til de her to ministre. Det vil det, og det er også et problem for dem i dag, fordi der er ingen, der er interesseret i at høre, hvad Peter Hummelgaard vil som finansminister. Der er ingen, der er interesseret i at høre Nicolai Wammens tanker om de mange store opgaver, der venter i Justitsministeriet. Det hele handler om det kæmpe signal, der ligger i rokaden af netop de to, og det var der ingen af dem, der havde rigtig gode svar på. Men det var Mette Frederiksen, der vidste. Ja, men du kan jo sige et eller andet, Vammen han kunne have sagt, ja, altså min fodboldklub vandt Danmarksmesterskabet for første gang i 40 år, så må jeg tage til takke med Justitsministeriet, det er så prisen. Så kan jeg ikke have så afsløret, at Hummelgaards klub Brøndby ikke klarer sig synderligt godt, ikke? Altså man kan jo prøve at sige noget sjovt, som ikke rigtig giver mening, men som signalerer, at du har overskud i virkeligheden. Og jeg tror, det vigtigste, det er jo, og det er det, man vil rådgive minister til en situation, det er, altså apropos Truslund Poulsen, han holdt meget berømt landsmodtale, hvor der stod, kigger op, smil, lign en vinder. Og det er jo det, det handler om. Det handler om ikke at tage nederlag på sig. Det handler om at se ud som om, jeg er glad, jeg befinder mig naturligt i det. Og så skal vi huske, politikere er ikke skuespillere. Altså, de politikere, de er der, fordi de elsker politik, fordi de gerne vil lave Danmark og verden om. Fordi de har en mission. Og derfor kan vi ikke forvente, at de kan fyre